Velkommen tilbage til Pokehontas. Har ruder, og det må I bare leve med. Men vi er til gengæld kun halvanden uge fra Nordic Card Show, og kan vide, hvad vi skal derind efter. Nordic Card Show og Pokecon, det har vi aldrig været til før. Vi har været til Nordic Card Show en gang i starten af året, tror jeg det var. En super fed oplevelse, masser af Pokémon-kort og alle mulige andre TCG-kort, boder, standen, folk der sælger, bytter, sportskort, masser af fodboldkort, amerikansk fodbold, basket, baseball. Altså sådan en rigtig nørde kom sammen. Lidt som hvis man har set noget YouTube eller noget fra National i USA eller et eller andet. Selvfølgelig lidt mindre skala, vi er i Danmark. Men altså, vi glæder os helt vildt meget til at komme derind og nørde igennem. Der er kun halvanden uge til, og vi kan desværre ikke komme både lørdag og søndag, men vi kan komme om søndag. Så der skal vi ind. Og så er der Pokecon, som jeg ikke rigtig ved, hvad det betyder. Men altså, det er sikkert noget med noget box break og noget for børnene og sikkert et eller andet pjat. Jeg skal ind og finde de sidste 3 kort, som jeg mangler til mit 1-for-1-sæt. Det er Squirtle, det er den her Giovanni's Charisma og en Tangela, tror jeg nok. De 3 kort skal jeg simpelthen ind og finde. Derudover så vil vi gerne ind og bytte nogle kort, og jeg vil gerne ind og bytte den her Charizard, den her japanske et eller andet, som jeg ikke ved hvad er rigtigt. Den her Venusaur, den her Charizard og den her Charizard, som faktisk er rigtig pæn også bagpå. Det er alle kortene faktisk. Dem vil vi gerne ind og bytte til et eller andet, som vi ikke ved hvad er endnu. Og så ved jeg, at Let's Grade Cards kommer. Det gør de vist altid til Nordic Card Show. Og jeg ved også, at de kører noget tilbud på noget grading. Og jeg kunne rigtig godt tænke mig at få gradet den her Greninja. Jeg ved godt, man ikke rigtig kan se det her på den her video, men den her Greninja, som jo er et promokort fra en af de her Shrouded Fable-æsker. Normalt så er sådan nogle promokort, så vidt jeg har fået den, og det lyder logisk, ret svære at få graded, fordi at kortene ligesom ligger inde i den der æske, og så rykker sig frem og tilbage og bliver hakket og alt muligt andet. Men det synes jeg faktisk ikke, den der er. Og centreringen er faktisk fin nok på det her kort. Derudover så vil jeg gerne have graded den her Eevee. Kan jeg overhovedet se det? Lyset er rigtig dårligt. Men den her Eevee fra Twilight Masquerade. Er det ikke det? Det tror jeg. Den ser nemlig også rigtig fin ud. Og egentlig så er det bare 2 kort, jeg gerne vil have gemt. Men hvis de kunne få en 10, så er der altså et ret stort provenu på det, hvis jeg så kan sælge dem bagefter. Jeg ved det ikke. Får de kun en 8 eller en 9, jamen så beholder jeg dem bare. Så er jeg glad for det alligevel. Og jeg skal i øvrigt også have fundet en 2, 3, 4, 5 kort ekstra og have graded og have sendt afsted derindefra. Karl, han skal også have fundet nogle kort, og Karl, han er kommet på en, synes jeg, ret fed idé. Karl, han vil gerne lave alle 3 udviklingsserierne fra 1-for-1-serien og sætte ind i de her standere. Og det synes jeg faktisk er en skide god idé. Jeg synes faktisk, det var sådan en fed idé, så jeg også selv prøver lidt her. Men jeg er ikke nået lige så langt, som han er. Men han mangler blandt andet en Ivysaur og en Charizard og en Charmander, så vidt jeg ved.
Så Karl går også på jagt, ligesom han var sidste gang, og ser om ikke han kan få lavet nogle gode trades derinde. Pokémon til gengæld, jeg tror hun skal ind og finde en Lugia til sit sæt, jo, som er Silver Tempest. Den dyre af dem. Vi skal i hvert fald ind og hygge os derinde, og jeg lover, at vi får lavet noget video derinde fra, og vi får snakket lidt med nogle mennesker derinde, sådan så I også, jer der ikke har mulighed for at komme derind, kan måske smage lidt af stemningen derinde. Husk at melde jer ind i vores Facebook-gruppe, Pocahontas. Like videoen, subscribe, alt det der pjat. Det er en kort en af slagsen her, men vi er ramt af almindeligt voksenarbejde, så der er ikke så meget tid til hobbyen lige nu. Men vi vender tilbage efter Nordic Card Show og PokéCon.